årets Twitch streamer. Prisen årets Twitch streamer går til dette års mest kreative, arbejdsomme, modige, populære Twitch streamer. Synes også det er fedt nok at Twitch er med. Det skal også være med. Men ja, altså det er også gode nok bud. Altså de her personer, fordi de er nomineret, tror jeg, det er på grund af, at de er med i de her highlights YouTube videoer på altså om Twitch, når man laver nogle highlights af Twitch streamer, så er det ofte med sådan nogle som Rasmus Søndergaard, Marie Watson, Jack Style, Mathias Short er også ofte med i de her videoer. Det er derfor han er der. Er også en rimelig god en til her marketing, så det ja. Og så er der minigaming.dk. Hvis man er opkommet, så ja, så kan man også være okay. Men altså jeg ved, jeg er ikke så meget inden for hvem der er størst på Twitch. Jeg er også lidt den her YouTube minded med de her highlights her, så det ja, jeg ved ikke hvem der egentlig skulle være der. Der kunne sikkert være nogle andre som var større, og jeg vil helt ærligt også sige at der er nogle af dem som er bare større. Altså Mathias Short, jeg ved ikke hvorfor han er med. Der kunne være mange andre end ham, og det kan godt være at han er tilfreds over at vi siger det, men faktum er at det er det bare. Og når der står mest kreativ indhold, så kan man ikke stjæle fra Viaplays altså Viaplay og indhold og dække et eller andet landsholdskamp, og så tro på at man har købt licens, når man har licens til Viaplay personligt. Så jeg ved ikke hvad der kommer der med kreativt, men okay.